Hun har aldrig set magen. Så, nu er jeg klar. Og det er det altså. Det må du ikke på en gang. Kom så, ryger lugten. Kom med det der lapgården der. Der er du skændt. Ej. Et til igen. Han bøtter til mig. Hun har problemer med at have en lys i hans hoved. Han var jo det der snapgården der. 15. Det der snapgården der, det var han bare lave lige lys. Jamen, jeg var bare bange for, at vi ville blive kloge alle sammen. Nej, jeg bliver sgu ikke yngre, det skal. Jo, det kan du se, vi tager lys nu. Nå ja, okay, jamen. Det er da rart, der er nogen, Jeg der prøver er i igen. skolen. Og det er ikke blot glasur, det er lys. Nå, okay. No woman, no cry. Ja, no woman, no cry. Det er lavet noget klart. Ikke så binder alkoholiker, og det er punkt. Ej, hvor du grim. Kom. Jeg filmer. Ej. Ej, Christina. Hvor er du grim. Jeg kan mange ting. Meget brunsvig. Så en skam, de kan have flere af de store. Så du greb. Film først. Ja, kom til at snakke om, at vi skulle egentlig have haft sådan en sølvfarvet skæg hernede af. Det kan være godt. Så en rød hat på. Det er bare her, der er julen. Hvad? Er det rigtigt inde på Unicorn? I begyndte at kalde dig Det er du sølvreven. glad for. Det er du glad for at have en dag. Hvad? Breaker, this is the Silver Fox. Jo. Truckstar TV Club. Ja. Hvad var den der gulder, det blev kaldt? Det var sølvbræk, ikke? Hvad? Den der pro-gorilla, det her oppe i Givskud. Var det ikke sølvbræk?